okay, det er fint. Hvor? Skal du ikke betale dig bag? Nå, du finder med dig. Det er sgu det. Jeg skal lige komme bag. Skal jeg rykke ind? Ja, det er lige slå. Nej, okay. Far, du skal bag sige. Hey, er I klar? Ja, det skal. Ja. Nito! Hey, Nito! Så er det, siger I? Test! Fint, så er det Frej. Skal der ikke have den store? Væk. Skal der ikke have den store, Frej? Hvad vil der have den store? Sige, så gå helt op til Tobias. Gå lige væk. Ja, det er godt. Ja. Sådan der. Så er det nok. Så er det Tobias. Det er frygten, jeg vil gerne få noget. Du bliver en tæt fra. Du vil ikke prøve det? Husk at holde fast i køllen. Ja. Ja, Tobias. Ja. Så er det stop. Så er det så er det dig. 3 slag. 3 slag. Glas. Så finito. Så er det Siri. Hvor er den lille hen? Eller din test. Nå, Siri. Ja, det er godt. Mere. Mere smæk. Mere smæk. Bare gå til. Det var noget, hun kunne bruge til noget, det der. Yes. Så er det slut. Så er det Frej. Ja, vi har den store. Skal der være små, siger jeg? Så er væk, Siri. Jeg kan ikke lige tage lidt længere væk. Kom så, Frej, hvad det er. Ja, bare tæsk. Tæsk. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Mads? Nej, han kan lige få. Han får et par stykker med. Ja, sådan. En gang til. Sådan. Så er det slut. Så er det Så er det Tobias. Hold godt fast på den, ikke? Gå til Tobias for fanden. Test den. Hvordan, Tobias? Så, Uli. Hey, du skal komme væk derfra. Ja, ikke gå derhen, men du risikerer at få et slæk ind. Kom så over. Ja, væk! Ah, ja! Under Mads. Så er det Siri. Ja, og så test den for fanden, Siri. Hun deler altså vinger ud, den gør. Bare god, du. Hvor er du født henne, Siri? Test. Mere. Så test. Ja. Slå til. Test den. Så er det slut. Så er det Frej. Nej, jeg får lige se. Kom herover. Hold godt fast på køllen, Frej. Så, ja, test. Test den. Godt, Frej. Det er godt. Ja, ovenfra. Ja, godt. Bare test. Ja, mere. Mere. Det var godt slag. Så er det Tobias. Han sidder og griner her. Kom så, fast i kølen. Bare slå til. Man skal holde på. Nu skal I holde øje med, om der kommer noget. Fordi så er det om at komme ind i bussen. Ja, begge hænder. Okay. Slutspejlen. Er det
Fortsæt. Stående. Ja. Ja. Nå, kom der nu. Terminal. Hey. Nå. Så er det Siri. Hun skal bare ind og slå. Så lider. Så kan jeg fylde. Nå, Tulle må ind og bokse. Sådan, giv den tæsten, du. Ja, det er bare lækkert. Nej, hun skal have lov. Kør nu, skat. Helt vildt. Kør nu. Jeg kan ikke det er godt, det her. Yes, det er godt, skat. Hvad med at slutte? Ja, test den. Bid den! Bid i den. Slås med den! Den angriber! Den angriber! Så er det Frej. Pas på, Siri. Hey, Siri. Kom herover. Så er det hen til. Kom væk. Og så er det Frej. Han er ekspert. Sådan. Test. Vi skal have nogle bonbonner. Ja, bare test. Test. Du må slå alt det, der kan. Bare slå løs på den. Det er godt, det der gøj, mand. Bare skidt den nu på hatten. Du skal bare køre, du. Bare kør. Oh, shit. Sådan. Nu begynder der at komme noget her. Så er vi klar til at slås. Nu skal du være klar. Der er jo slik ind i den, Frej. Der er guf. Ikke noget med at stikke hænderne ind i... Bare slå. Nej, der kom ikke mere. Så er det vist tur, altså. Så er det Tobias. Skal du være opmærksom på, Frej, der ryger karameller ud. Så skal I holde her sammen. Hvis der ryger karameller ud, så gælder det om at løbe ind og tage dem. Hey, den er Frej. Frej, se, der ligger karameller. Skynd dig at tage dem. Karameller, siger I? Ja, det er den stærkeste vinder. Den stærkeste vinder. Du skal lige gå væk. Ja, Pas på, Frej. Pas på, Frej. Frej. Kom så, alle sammen. Alle sammen. Alle sammen. Og hvis tur er det så. Der ligger en bag dig, Frej. Ja. Så. Er der flere fejl? Så kom der bare derovre nærmere. Hun er ikke dum. Så der er så super. Ja, næste kamp. Hvornår tog vi med nogle flere til? Så vil lige passe på. Nej. Gå lige væk, skat. Slikken ned i... Nej. Så, der er mig. Pas på! Godt. Slås. Jeg holder den ene af dem. Jeg holder den, så skynd dig sammen. Skynd dig sammen. Lad os få Mogomand ind i kampen. Ja, lad os få Mogomand ind i kampen. Den stærkeste vinder. Den får flest. Det var klogt, det der, forresten. Mogomand. Ja. Sådan er Gøj, mander. Hvor har du samlet mange? Se, hvor mange jeg har. Det er Frej, han ikke ser det. Han går og tager dem. Hver han bukker sig ned, så finder han en ny. Nej, siger I. Det er Odins. Det er Odins, det der. Det kan du ikke røre nu. Det er ham, der har stjålet dem. Han stjæler først for fint. Hvor er Fafi henne? Der er Nej, må ikke Fafi. tage fra en anden. Den lå her. Okay. Det må I klare ned på græsplænen bagefter. Det er godt, Nora. Prøv at se, mor. Hun har karameller til dig. Det er dem, du har samlet. Så skal vi lige vente til de andre lige kommer lidt væk. Ja, lige 2 sekunder, Kjell. Er det færdigt? Er det slut? Hvad? Nå, bongo. Det var slut. Det var I sgu gode til. Der var ingen, vi her appelsiner. Kipasso. Kipasso. Så, giv til de andre. De vil sgu gerne have dem. Så var det bare. Skal der ikke lige de der bonbons?